Søren, børns voksne venner. Kan du lige fortælle os, hvad det handler om? Det er jo, at vi skaber venskaber mellem en frivillig voksen og et barn. Og så er det egentlig et venskab, der kører i årevis. De mødes 2-4 gange om måneden i nogle timer og har det sjovt. Og de børn, vi er noget for, er jo er børn, som har lidt for lidt voksenkontakt i deres dagligliv. Så det er fantastisk, at de får en voksen ven. Lars, du er Silas' voksen ven. Hvordan er det at være det? Jamen, det er jo rigtig sjovt. Jeg har været voksen ven for Silas i et år nu, og vi mødes cirka en gang i ugen og laver alle mulige sjove ting sammen. Været på brætspilscafé nogle gange, har også været herude og se fodbold nogle gange. Hygger os sammen, laver alle mulige sjove aktiviteter sammen, så det har været rigtig fedt. Hvad får du ud af det? Jamen, det er da mega sjovt at være sammen med en gut som Silas, der er gang i ham, og vi har det helt vildt sjovt sammen, så jeg får også en masse ud af det. Fodbold, det er jo også fællesskab. Hvordan er det at kunne trække en flok med herude på Sears Park? Jamen, det er jo helt suverænt, at vi er blevet inviteret herud af AGF. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Og vi håber jo også, at det, at AGF giver os noget synlighed, at det gør, at der er en masse af tilskuerne, der får øje på børns voksenvenner. Man kan være mellem 20 og 65 og blive voksenven på den måde, og vi kunne godt bruge nogle flere. Vi har både drenge og piger på venteliste, men vi har også både mænd og kvinder på venteliste, fordi vi matcher ikke hvem som helst med hvem som helst. Vi sørger for, at det bliver nogle gode match, så der er grundlag for et rigtigt venskab. Hvordan er det at være til fodbold her på Sears Park sammen med Silas? En fed kamp at være ude til. AGF dominerer jo fuldstændig. Jeg synes, vi har hygget os de gange, vi har været ude, og Silas han var ikke specielt fodboldinteresseret på forhånd. Men jeg kan godt mærke, at han er blevet lidt mere interesseret i det i hvert fald, så vi skal lige have transformeret ham til at blive en AGF-supporter. Hvad håber du, at både børnene og de voksne de får ud af en dag som i dag? Jamen, det er jo en suveræn oplevelse. Altså, der er nogen, der aldrig har været før. Men når de bliver inviteret, og stadionplatte og hele muligheden, så er det jo bare en fest. Der er nogen, der allerede har snakket om, at de skal derud igen. Så må ikke vi ses i 2020?